Kun 4 ud af Fyns politis 800 betjente har en anden etnisk baggrund end dansk. Det skal en ny fynsk uddannelse nu lave om på. 24-årig Rafi Ansari er ved at gøre sig klar til arbejde. Jeg har valgt at være betjent, fordi jeg kan godt lide at arbejde med mennesker, først og fremmest. Og derudover, det er jo et alsidigt arbejde med masser af muligheder. Som 12-årig kom Rafi Ansari til Danmark fra Afghanistan, og drømmen om at blive politibetjent var med hele vejen. Han er nu 1,5 år fra at være færdig på politiskolen. Man skal faktisk ikke gøre noget specielt. Man skal bare være sig selv. Og ja, man skal bare bruge sund fornuft. Det går man længst med. Så. Men der er ikke mange som Rafi Ansari, og det vil Fyns Politi meget gerne lave om på. De har som ofte en anden kulturel baggrund, og det gør, når vi kommer ud med de her andre etniske end danskere, vi møder tit i vores dagligdag, så har de en anden indgangsvinkel til det. De kan måske bedre forstå den situation, de står i, og det er lettere ved at finde de løsninger, man skal finde. Sammen med Syddansk Erhvervsskole vil Fyns Politi nu prøve en helt ny måde at få flere nydanskere ind i korpset. Med titlen Uniform 112 kan de unge tage et grundforløb på 40 ugers undervisning, som kan hjælpe dem et skridt nærmere politiskolen. I Vollsmose bor 16-årige Hamid Kaskush, og han overvejer en fremtid hos politiet. Jeg overvejer det, fordi at det der med, at når adrenalin kører i en, og det er faktisk spændende at prøve sådan noget, eller prøve, altså, ja, gå ind i uddannelsen. Det er faktisk ret spændende at prøve. Men det var dog umiddelbart ikke en drøm, som kunne gå i opfyldelse for Hamid Kaskush. Altså, jeg prøvede jo først gymnasiet ved at tage HF, men jeg blev ikke optaget på det på grund af min karakter. Og så fik jeg også en optagelsesprøve, hvor jeg ikke blev optaget. Så fik jeg en anden vej, og det var den vej, jeg skulle. I løbet af de 40 ugers grundforløb på Syddansk Erhvervsskole vil de unge også få undervisning i blandt andet dansk og engelsk på HF-niveau. Fag, der er nødvendige, hvis de vil ind på blandt andet politiskolen. Den målgruppe, vi går ud og tager fat i nu, de er et stykke fra overhovedet kan søge ind i nogle af de her erhverv. Og derfor kan sige, at vi kan hjælpe dem igennem de her erhverv, og vi bygger en mentorordning på, hvor politiet og de øvrige uniformerede erhverv stiller mentorer til rådighed og forsøger at hjælpe dem hele vejen igennem. Så vi kan sige, at vi slipper dem ikke på noget tidspunkt i deres forløb, og tester dem fysisk og så videre løbende. Så de hele tiden har et mål, at sige, når vi er færdige med det her, så er vi klar til at søge ind i det, der nu ønsker. Det fag, vi nu synes, der tiltaler os. Der er ret mange af mine venner, der gider det der, men altså, der er nogen, der ikke tør at gøre det, på grund af det, der sker her i Vollsmose for eksempel, at de bliver sendt herude, og der sker et eller andet med dem. At man forræder, eller man forræder araber, eller indvandrere, eller hvad nu det er. Det synes jeg. Altså, det synes de, at det er. Hvad siger du til det? Altså, jeg synes, det er okay fint, altså, at være politibetjent. Man kan hjælpe samfundet med kriminalitet eller noget, der sker her i verden eller her i Danmark. Udover Fyns Politi er også brandvæsenet, beredskabet, Falck og Kriminalforsorgen med i den nye uddannelse. Og selvom formålet er at få flere nydanskere ind i politiet, så understreger Kim Novak, at det ikke handler om integration. Det her er et spørgsmål om at få noget kvalificeret arbejdskraft til at kvalificere vores arbejde i dagligdagen. Og derfor er det vigtigt, at de kommer ud og prøver de forskellige ting, fordi hvem siger på forhånd, at det er måske politimanden, der er det mest afgørende for dem. Det kan det godt være, at de finder ud af det i Kriminalforsorgen eller Beredskabsstyrelsen eller andet. Her får de mulighed for at prøve det på egen hånd og så se det. Og så håber vi, at de er klar til at vælge den der, de er færdige med deres erhvervsuddannelse og deres HF-fag. Tilbage på politigården er Rafi Ansari godt klar over, at hans afghanske baggrund kan være nyttig for politiet. Men det er lysten, der skal få flere til at vælge politiet. Politiet, det er, at det skal jo afspejle samfundet, og på den måde, det er jo altid godt at have flere etniske politibetjente med anden etnisk baggrund. Så selvfølgelig har jeg tænkt på det, men det er i hvert fald ikke været hovedårsagen til at søge ind.